Filmer du? Ja. Prøv igen, prøv igen. Hvor er du sej, Axel. Ui, hvor er du god. Ui, kast det. Ui. Giv mig far. Så ned igen, ikke? Ned igen. Kom ned til far. Hvad er det, han spiser ham der? Kom ned. Ned på maven. Ja, ned på maven. Ned på maven. Ned og ligge på maven. Ned og ligge på maven, skat. Ned og ligge på maven. Ja, så tager du den her. Ned. Ned. Jeg skal nok passe på dig.